aften eller premiere på musicalen. Hvor var det altså bare godt dengang. Hvor kæft hvor jeg fagnede, mand. Axel! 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 Axel, har du hørt det? Der er fandme musical igen. Nej! Ja, er der Axel backstage? Ja! Ja, der er auditions lige nu. Kom, kom, kom! Årets musical i år er Footloose, og den handler om den her lille pige, som flytter til Chicago, fordi at hun ikke har nogen fødder. Årets musical er Footloose, og den handler overordnet om hovedrollen Brendan McCormick, som flytter fra Chicago og så til en lille bitte by i Iowa. I den by er det forbudt at danse, og det han ligesom så vil tilføre, det er ligesom dansen, og det får han to af sine venner til at hjælpe sig med. Nu prøver vi lige at gå over og spørge, om vi må komme med ind til en audition. Så vi håber. Undskyld, må vi komme med ind og se jeres audition? Ja, det må I gerne. Vi laver bare et lov, hvor vi lige går rundt. Og så herinde, det er herinde, der sidder sygt mange mennesker. Og der sidder ingen. Yes, må vi spørge dig om noget? Ja. Du skal ind til audition nu. Er du nervøs? Kan du mærke nævnerne? Ja, jeg er rimelig nervøs. Er du nu, skal ind? Nej, jeg tror ikke, det er mig nu. Ja, okay. Hvad er det for en rolle, du prøver at få, hvis man kan sige det sådan? Jeg prøver at spille Ren i scene 7 her. Okay. Held og lykke for os, i hvert fald. Jo, tak. Er du okay? Du bliver ikke nervøs? Det er derfor, jeg står med øl. Mor siger, at jeg må tage én øl eller én cigaret, men du skal gøre begge dele. For jeg aldrig kom hjem igen. Kom on, hvad sker der? Det er med Rusty. Stop lige, stop lige. Er det her en date? Du spurgte mig, om jeg ikke ville med ud at køre. Du bad Arielle om at invitere Rusty. Det er mere som om jeg vil date med dig. Jo. Yes, vi har fået lov til at spørge Barbara her, at omkring når naverne kommer og sådan noget der inde i musicalen, så kan du mærke dem? Nej, det er tredje gang jeg er til audition, så... Så er du rutineret? Jeg er rutineret, jeg har prøvet det før. Godt. Men normalt er naverne der, men fordi jeg skal stille op sammen med Mira, så plejer det at gå meget godt. Vi går meget godt i spil, når det gælder skuespil. Yes, super. Det her, det er madstedet. Det er her, man laver mad, hvis man har lyst til hot chicken nudler, for eksempel. Så laver man dem altså herovre. Du får lige et forspil, jeg skal nok prøve at signalere, hvornår du skal ind. Okay. Så vil jeg gerne. Den så har... Der kommer til at ligge for dig. Okay. Det er også der, hvor chefen ligger på. Ny dag på eller til audition her på musicalen, og vi vil gerne lige spørge om de er nerver på. Fint. Spændte audition deltager. herover der har vi Hanna, og vi skal lige høre hvad hun skal være i musicalen. Hej Hanna. Hanna, du skal jo være med i musicalen igen i år. Hvad er det du skal være med som? Jeg skal være med som danser. Endnu en danser. Endnu en danser. Vi står med Christina, som skal være med i musicalen. Og hvad stiller du op som, hvis man kan sige det? Jeg stiller op som bare en talerolle, men jeg havde overvejet en sangrolle, men jeg er bare en af de der lidt mindre hovedroller, ville være fint. Og nu er det første gang, du er med i musicalen. Kan du mærke, at nerverne kommer? Ja, det kan jeg, men det er ikke helt første gang. Fordi jeg spillede hovedrollen i vores musical i 7. klasse.
med det. Sådan. Rutineret skuespiller, vi har her. Det er bare så originalt at have sort på. Ja, men det er det gode ved sort, det er altid originalt. Vi kører. Jeg var sådan tidligst, ikke? Rado, kom derover. Rado. Nej, jeg kan bedre lige her. Rado, kom derover. Don't touch me. Sådan. Vi kører. Patrick, du skal være danser i musicalen. Det skal jeg nemlig. Og det har du været før, ikke? Ja, så hvad fik dig til at ligesom fortsætte med det? Det er fordi, det er pisse hyggeligt. Det er bare sådan, man får sådan lidt fællesskab. Sidste år var vi ikke særlig mange dansere. Så der var så også den eneste dreng. Men, så du håber på lidt flere drenge i år? Ja, der kommer to til i år. Luksus. Det var alt for i dag. På gensyn.